Sådan, nu er der røde bogstaver. Halløj, folkens. Det her det er optaget på første gang. Eller det er det for mig, men ikke for ham. Ja. Det er måske lidt omvendt. Og jeg er meget stille, når jeg skriver. Jeg har også skruet meget ned for min computer, fordi at ellers kan man ikke høre min flat stemme. Da jeg kom ind i Warp Day, så Det er bare lige for at sige det, hvis I skal optage YouTube med en mikrofon, hvor du Razer Kraken Pro. Diamond pickaxe og alt muligt. Han havde en masse sandstone. Og den havde Unbreaking 3 Efficiency EV. Og så havde han en masse sandstone. Ligger der med rundt omkring. Den var jeg ind her, den der vil jeg gerne have. Nu skal jeg til shoppen. Ja, du skal bare lige prøve at se min optagelse. Der står sådan, Diamond pickaxe. Du skal lige se, hvad det er, bare står. Har I mere sandstone? Ja, jeg har sgu så. Så, nu har jeg ikke mere sandstone. Det er skin, det har jeg ikke set. Og jeg har aldrig nogensinde set... Ups. Det er min fixe, som det er, jeg gør. Dunk. Det her det er mit skin. Hans skin. Ja, hvad fuck er dit skin? Mit skin, det er i hvert fald en gamle hud. Ja, den har han så ikke mere. Mit, det er bare et eller andet random shit, jeg lavede. Kan du huske det, Toge? Om til sin kat. Den kat, han engang havde. En stolt kat. Gider du at lukke? Ja. Det værste er... Hvor sagde nu skal jeg til at lukke døren igen? Okay. Toge, du har set min baggrund, så du ved, hvordan den ser ud. Det kan I også.